så fandt jeg altså CD'erne frem, som drengene vandt, fordi de var så dygtige i min Britney-quiz, som ikke var særlig godt lavet. Stine Grumme og Homer havde holdt sig til det der quiz. Men vi er jo her på Foxy Club, fordi at der skal holdes en stor Britney-fest. Og I er inkarnerede Britney-fans, det ved vi nu. I kunne svare på alle spørgsmål uden nogen problemer. Men hvad har I lavet crazy ting? Og Ali, nu har jeg jo lagt mærke til din arm. Hvad er det for en tatovering, du har der? Jeg har fået en Britney-tatovering. Det er hendes ligesom signature. Den er fra hendes anden album, Upside It Again. Og den har jeg fået i 2006, og den er jeg rigtig, rigtig glad for. Altså, den er vildt flot. Den er helt... Kan folk godt gætte, at det er Britney? Det tror jeg, altså folk spørger mig til, hvad skulle man se? Altså, jeg siger bare, at det er noget helt personligt. Det er det også for mig. Nu har du så bare lige fortalt det. Ja, det ved jeg ikke. Ej, jeg synes, det er sejt, og jeg har respekt for det. Har du nogensinde lavet noget lige så crazy? Jeg har ikke fået en tatovering eller noget lige så crazy, men jeg har haft det Britney-alder. It's crime! det gang, at jeg boede hjemme, og jeg ikke var så gammel, der havde sådan et alder, hvor der var en masse lys, og så var der billeder af Britney, og så var der et kors, og så bad jeg aftenbælge for hende hver aften, inden jeg skulle i seng, for at det skulle gå hende godt. Det var inden, ja. Det var dengang, det stadig gik. Andre crazy historier har I været til koncert? Jamen, jeg har været til koncert i 2004, dengang hun kom til Danmark sidste gang i Forum, og det har været virkelig fed. Det var en stor oplevelse. Jeg kan huske, da hun kom frem, så begyndte jeg bare at tyde og alt muligt. Ja, det... Jeg kom så desværre ikke med til det koncert, men jeg havde helt sikkert troet, at jeg også begyndt at tude. Du selv ved jeg har desværre ikke været med til koncert nu. Jeg håber så meget, så han kommer til Skandinavien, fordi så skal jeg med. Det skal jeg. Lå du i kø lang tid? Jeg stod sådan næsten 8 timer eller et eller andet. Jeg var virkelig tæt på, altså lige et par meter frem, så var hun på scenen, og det var bare helt vildt. Ej, det er sygt. Jeg sidder virkelig der bare vælger nu. Men Britney, altså jeg vil også gerne. Ikke næste gang, så tager vi en så står vi og skråer og skriger. Men i mellemtiden, så kan vi jo fejre hende ved at holde fest, og det er lige præcis det, som drenge skal gøre her på Club Foxy. Og det skal vi altså snakke mere om lige om et øjeblik, hvor jeg også skal fortælle dig om vores DSB Wildcard-konkurrence. I dag der sidder jeg sammen med Nikki og Ali på Club Foxy inde i København, og det er fordi, at de holder en kæmpe Britney-fest. Og den skal vi lige have afrundet lige om et øjeblik, hvor at, I får nogle detaljer omkring, hvordan I kan komme med til den her fest, hvor jeg også har tænkt mig at dukke op. Det bliver så vildt. Det er noget med kun Britney-sangen hele natten, ikke? Ja, det er det. Kun Britney-sangen hele natten. Nej, det bliver så vildt. Det kommer til at taget ved flyve af herinde på den her klub. Men inden vi når så langt, så vil jeg godt lige fortælle dig, at vi har en masse konkurrencer inde på voice.dk inde under Vind. Og der har vi haft en konkurrence, hvor man kunne vinde et DSB Wildcard. Og vi har nu fundet vores 2 deltagere, som er taget afsted sammen med 2 kammerater. Og de er på et østhold og et vesthold. Og så skal de altså dyste mod hinanden og rejse rundt. Og har I nogensinde været sådan noget backpack interrail noget? Det har jeg desværre ikke, men det vil jeg meget gerne. Vil du det? Ja, det vil jeg. Altså, med til luksus. Ja, det er jeg også. Jeg har heller aldrig været, så det er ikke mig. Men jeg synes, det er sejt. Det synes jeg også, ja. Ja, okay. Men i hvert fald, så tager jeg hatten af for dem, der er afsted. Og hvis du vil følge deres rejse, så er det som sagt inde på voice.dk ind under Vind. Så kan du klikke dig ind på det microsite, hvor man altså kan se, hvor hen i verden de befinder os nu. Man kan se billeder, man kan se alt muligt, hvad de egentlig laver. Så hvis du ikke lige selv er på sådan en tur, så kan du i hvert fald følge med i nogle andres verden. Og med det skal jeg desværre sige farvel til de 2 dejlige drenge, som er indvildet i at sidde og snakke med mig her på Club Foxy i aften. Og det er altså fordi, at vi lige om et øjeblik skal fortælle dig mere om, hvordan du kan komme med til den her Britney-fest, de arrangerer. Your Voice er ved at være slut for i dag, men det er bestemt ikke sidste gang, at jeg befinder mig på Club Foxy herinde i København, tæt på Hovedbanegården og Vesterport Station. Og det er jo fordi, at jeg skal med til den famøse Britney-fest, som Nikki og Ali har tænkt sig at holde den 12. juli. 12. juli, du kan allerede godt begynde at sætte kryds i kalenderen. Og så kan du jo se adressen, der står her på skærmen. Det er jeres hjemmeside. Og inde på hjemmesiden, der kan man jo følge lidt med, for den bliver opdateret. Ja, den bliver opdateret ret tæt, så man kan bare følge den, kommer og besøge den hver dag eller et eller andet. Ja, de kommer bare noget nyt hele tiden. Hvad kan man forvente af jeres fest? Jamen, vi regner med, at vi har forberedt sådan et par underholdninger frem. Ja, mig og Nikki skulle vi lave sådan en performance eller et eller andet af Britney-sangen, så det... Og så selvfølgelig også, at man kommer ind og skal feste med en masse andre Britney-fans. Altså det er jo fedt, man kan mødes om en, som der betyder meget i ens liv, ikke også? Så en rigtig god aften kan man godt forvente sig.
Ja. Og jeg glæder mig til, at vi skal danse til Gimme More i hvert fald. Ja, det glæder jeg mig også rigtig meget til. Og det er jo altså først den 12. juli, så du kan nå at arrangere, at du kan komme med til den her fest, hvis du vil feste med alle os Britney-fans. Og drengene, I arbejder på jeres hjemmeside, pressen som sagt på skærmen. Der kan man læse lidt, og så på de her special optrædener, der kommer til at være. Jeg glæder mig rigtig meget. Tusind tak, fordi I gad at lege med mig i dag. Jamen, det var så lidt. Tak fordi du ville komme, Stine. Jamen, tusind tak for det. Var jeg så glad, at jeg kommer tilbage igen. Og jeg skal selvfølgelig tilbage igen kl. 14 og kl. 19 mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, så det kan være, at vi ses der i Elementet. Ha' det rigtig godt.